I have to apologize for my foreign guests. I'll just speak a little bit of Danish now. Vores næste taler er Kasper Fisker. Kasper er stabschef i den kriminalpræventive enhed, og han er tidligere ledende kriminolog i PET. Og det, som Kasper vil prøve at give os et indblik i, det er Danmarks erfaringer med helt konkret at afradikalisere hjemvendte fremmedkrigere. Velkommen. Tak for det, og tak for det her arrangement. Tak for invitationen. Jeg er stabschef i en kommune, og det er rigtig spændende arbejde, fordi, som jeg plejer at sige, alt starter og slutter i kommunen. Vi kan have en masse fantastiske tanker om, hvordan det hele systemet skal fungere, men i sidste ende, der er det kommunen, der afhænger lidt af kommunen, hvordan vores borgere udvikler sig, om kommunen har evnen til at reducere tilbøjeligheden til eksempelvis militant radikalisering. Kommunen har ansvaret for sine børn. Kommunen har ansvar for at resocialisere alle de her mennesker igen. Dels når de kommer fra voldsomme oplevelser i Levanten, men også når de er afsonet i fængslerne. Så alt starter og slutter i kommunen. Og der vil jeg sige, det var lige før, det var nemmere at være ansat i PET med et nationalt ansvar. Det kan man nok regne ud. Og derfor vil jeg egentlig også gerne tale lidt omkring systemet. Fordi det er alt for svært, det der med at tale om, hvad man gør i det nære arbejde. Det har vi jo også en som Satya, der kan komme senere og fortælle lidt om. Og det ved hun alt om. Så jeg vil gerne tale lidt om det system, vi har til rådighed herhjemme, fordi det er der ikke så mange, der ved særlig meget om. Mit ansvar i PET, det var at opbygge en national infrastruktur, som kunne håndtere et nyt asymmetrisk trusselsbillede, som opstod i løbet af nullerne i kølvandet på Mohammed-tegningerne. På det tidspunkt, der var vores nationale sikkerhedsindsats, det var meget sporet ind på, at det var en udenrigspolitisk sikkerhedsagenda. Med enkelte aflagringer fra den kolde krig. Så der sad stadigvæk tolke og aflytter og alt muligt andet rundt i rummene. Men det vi så nu, det var en anden type trussel. Det var en trussel, der ikke kom udefra. Og hvor den her forestilling om, at alt det farlige, det kommer udefra, den egentlig ikke holdt hele vejen. De her sager, de var befolket af danske unge mænd, som havde gået i vores institutioner, som velfærdsstaten havde været med til at producere. Og derfor så var vi nødt til at problematisere, kan man sige, vores eget samfund lige pludselig. Det var meget ubehageligt. Fordi kunne vi som et af verdens mest fremlige velfærdsstater selv være med til at producere det her problem? Og det kunne vi. Så navnlig tre store terrorsager i nullerne, de sat prikken over i det, og så fik jeg en opringning en dag, og så kom jeg derind og skulle opbygge denne her infrastruktur. Det jeg valgte at gøre, det var, at jeg valgte at starte med at kigge rigtig, rigtig mange sager igennem. Jeg ved, hvad de her mennesker havde til fælles. Fordi det forskning, vi havde på det tidspunkt, det var ikke særlig anvendeligt. Man havde forsket i palæstinensiske selvmordsbomber og alt muligt andet, men ikke i, hvordan det er at vokse op i en dansk velfærdsstat og blive så radikaliseret, at man føler behov for at springe en bombe i sin egen baghave. Og derfor var jeg nødt til at kigge ned i al empirien selv. Og det, jeg som kriminolog selvfølgelig er interesseret i, det er ikke så meget lang skæg og høj turban. Det er mere, hvad kan der være
hvad kan de her mennesker have til fælles? Hvad er baggrundsfaktorerne? Hvad er de sociale baggrundsfaktorer i de her sager? Og der fandt jeg heldigvis et mønster. Og jeg fandt ud af, at langt størstedelen af det her, det kom fra præcis samme sted, som hele kriminalitetsproblemet kommer fra. Det havde en kæmpe stor social slagside. Og derfor så valgte jeg at fokusere på vores kriminalpræventive system, da jeg skulle lave den her infrastruktur. Kriminalitetsproblemer er komplekse problemer, og derfor er der altid mange aktører indenover. Og derfor har det kriminalpræventive system også en udvidet adgang til at dele information på tværs af myndigheder. Det er noget, man blandt andet misunder os rigtig meget i vores nordiske, de øvrige nordiske lande, som vi faktisk sammenligner os mest med, som har hele velfærdsapparatet, men ikke har den samme adgang til at dele information på tværs af myndigheder, end når det drejer sig om forebyggelse. Det er ikke efterforskning, det er forebyggelse. Så den her udvidede adgang gør jo, at man kan samle, eksempelvis en kommune, kan samle hele forvaltningsstrukturen. Hele forvaltningsstrukturen, det kan være måske 7, 8, 9, 10 forvaltninger omkring et kriminalitetsproblem. Og særligt kan man dele information på tværs af de meget sårbare områder, skoleområde, socialområde, psykiatriområde, kriminalforsorgen, politiområde, som er de sektorer, der typisk er mest relevante i den sammenhæng. Hvad man også vidste i det kriminalpræventive system, det var, at man vidste jo godt sådan noget som risikofaktorer. Man vidste godt, hvornår man skulle være bekymret for børn og unge. Man vidste godt, hvornår de begyndte at afvige fra deres normale adfærd osv. Så man havde de her dekoder til rent faktisk at gå ud og opdage sagerne tidligere. Det her, det var jo nogle sager, som man ikke kunne, rigtig kunne håndtere inden for det sådan klassiske politiarbejde, fordi de ofte lå, altså det var ofte, ja, de lå ofte i et bekymringsstadie. Og derfor kan man også sige, at infrastrukturen samtidig var sådan en fremskudt forsvarslinje, altså noget med at opdage sagerne noget tidligere. På det kriminalpræventive kommunale system, hvor alt jo starter og slutter, der lavede vi så det, vi kaldte for en infohusstruktur. Det vil sige, at vi oprettede et ressourcecenter i hver politikreds, som havde til opgave at kunne give politifaglig sparring til kommunen. Så når kommunens frontpersoner melder ind til SSP-konsulenten, eller hvem det nu kan være i det kriminalpræventive system, så har SSP-konsulenten altså et go-to-sted i form af et ressourcecenter i politikredsen, hvor der sidder nogle politifaglige kollegaer og kan være med til at drøfte den her sag. Politiet er selvfølgelig koblet op direkte på PT gennem det almindelige politisamarbejde. Og det betyder, at vi nu har en, kan man sige, ubrudt konventionslinje mellem de mørkeste små rum inde i PT og ud til den lyseste, mest uskyldige håndboldhal i Sønder Omme. Det kan jo godt lyde lidt nordkoreansk. Alt efter temperament. At alle frontpersoner i Danmark, alle offentlige ansatte i Danmark i princippet er koblet op på PT. Ja, det er vel egentlig også. Men det man bare skal huske er, at almindelige borgere, alle borgere, kan indberette alt om alle andre direkte ind til PT. Det her bureaukrati, det gør jo, at man først har en frontperson, som bliver bekymret, og der kommer en pædagogisk, socialfaglig vurdering på sagen. Allerede her, der falder mange sager fra. Derefter går man til sin SSP-konsulent, som tager en radikaliseringsfaglig vurdering på det. Her sorteres rigtig mange sager fra. SSP-konsulenten kan gå videre ind i infohuset og få en politifaglig vurdering på. Og her ryger rigtig mange sager fra. Og endelig, hvis den her sag så klarer sig videre, jamen så ryger den ind til en vurdering inde i politiets efterretningstjeneste. Så det er faktisk et meget, meget, kan man sige, grundigt system. Og det er et system, der er baseret på, kan man sige, at al information skal være relevant for sagsbehandlingen. Så man kan altså ikke bare sniksnakke og sprede sjove historier om hinanden. Men det giver faktisk nok det mest,
den højeste, kan man sige, grad af horisontal og vertikal koordinationskapacitet i den frie verden, det vi har herhjemme. Og det her system opdager ikke bare sager, men det her system bruges også, når sager skal resocialiseres. Altså når man skal lave i resocialiseringsarbejdet. Og inden for det, vi kalder compliance, altså at borgere, som kan være meget, meget vrede og frustrerede, de stadigvæk holder sig nogenlunde inden for samfundets almindelige accepterede normer. Og det gør de ikke ved, at de bliver overvåget nødvendigvis, men det gør de ved, at de får mulighed for at få en relevans i det land, vi lever i. Altså at de får nogle tilværelseskompetencer og nogle konkrete kompetencer til at gå ud og skabe en fremtid for sig selv. Det lyder meget lyserødt alt sammen, og der kunne være masser af kritik på det her. Men det var det system, jeg var ansvarlig for at bygge op. Og der i lå også en masse overvejelser omkring, hvordan gør vi det her på en måde, så det ikke bliver kontraproduktivt. Så det her med at sikre, at vi ikke var ude at skabe det problem, vi egentlig troede, vi løste, det er selvfølgelig meget, meget vigtigt. Og der lavede jeg et helt andet system til det. Men det er tiden for knap til her. Men det er bare det, jeg vil sige, at med de lange velfærdsuddannelser, vi har i Skandinavien, der er vi rigtig godt rustet til det her. Og så vil jeg sige, at i Danmark har vi så en ekstra ting, og det er nemlig det her med, at retsplejeloven giver os mulighed for at dele information i forebyggelsessager på en måde, så jeg tror ikke, nogen andre lande har de muligheder. Og jeg tror, at det er noget, der er et resultat af en mangeårig forvaltningsmæssig samarbejdstradition, som gør, at det er muligt, at vi fik den paragraf i 90'erne. Så når jeg bliver spurgt, om vi kan håndtere den her opgave, så fra en sikkerhedsmæssig vinkel, ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Navnlig fordi PT er en af verdens mest moderne efterretningstjenester, det vil sige, at de formår at arbejde med meget, meget komplekse opgaver. I forhold til forebyggelsesdelen, altså forebyggelse og resocialisering, ja, det kan vi godt, fordi vi har det tætvævede filter, faktisk, der er, tror jeg, i den frie verden. Baseret på, kan man sige, socialfaglige kompetencer og høj grad af uddannelse. Jeg er jo meget enig med Thomas i, at det her med børn og radikalisering, det giver ikke voldsom mening. Det er ikke radikaliseringsfagligt. Der er ikke meget belæg for at påstå, at børn den alder skulle kunne være så kognitivt modnet, at de rent faktisk kan være radikaliseret. Virker det så? Kan vi se, at det virker med de unge? Ja, det kan vi sådan set godt. Der ligger ikke nogen officielle, offentlige, tilgængelige målinger på det. Men hele tiden bliver der på grund af rigtig god forebyggelse ude i Danmark, mellem de kriminalpræventivt samarbejdende institutioner, lavet så god forebyggelse, at det holder mange operationer fra døren hos PT. Det vil sige, at der er mange sager, der aldrig bliver til noget. Og der går faktisk også PT, det kommer Tore nok ind på, PT en del fremmedkriger rundt i vores samfund, som blandt os, som forsøger at få et fornuftigt liv i en kedelig velfærdsstat. Der går også tidligere terrordømte personer rundt blandt os. Det kan være vores nabo. Det kan være alle mulige. Og de gør ikke noget. Det er ikke her, truslen kommer fra. Så selvom det ikke er noget, man kan få adgang til offentligt, så må I tage praktikernes ord for, at det har jeg set udspille sig for øjnene af mig. Så det er sådan en helt almindelig ting, at det gør man på daglig basis. Jeg tror, jeg vil stoppe her under hensyn også til den stramme tidsplan. Og jeg er selvfølgelig tilgængelig hele dagen for spørgsmål. Tak, Kasper. Jeg kunne godt tænke mig at spørge.
Når vi nu taler om hjemvendte syrienskrigere, mødrene eller børnene, hvis du skal pege på den ene ting, der er allervigtigst for, at en resocialisering lykkes, hvad vil du så gribe fat i? Så vil jeg nok sige, at den måde, vi har valgt at gøre det på i Danmark, jeg plejer at sige, at radikaliseringsproblemet har en inderside og en yderside. Indersiden, det er, hvordan vi føler, hvordan vi tænker. Og ydersiden er, hvordan vi forvalter de tanker og de frustrationer. I Danmark har vi valgt ikke at gå så meget efter indersiden, fordi det bliver en mærkelig diskussion omkring holdning. Vi har valgt at gå efter ydersiden, at du kan, altså grundloven beskytter jo sådan set indersiden. Altså vi har den frie tanke, og vi må egentlig godt være galopperende ekstremister på indersiden. Men det handler om, hvordan vi forvalter det, fordi så ryger vi ind i terrorloven. Og det er det, vi går efter. Og det vil sige, det er meget de her sociale faktorer, vi er inde og arbejde med. Det er meget det her med... Jo, hvad vil det sige? Jamen, det vil sige, at her er et menneske, som har nogle behov. Ofte så er det her jo en kompensation på grund af, siger kriminologen, en kompensation for nogle ting, der er gået galt tidligere. For nogle ting, der er gået skævt. Så her er et menneske, uanset om det så er inde i fængslet, hvis vi er, eller om det er i jobcentret, vi er, her er et menneske, som har nogle behov og måske nogle psykiske udfordringer. Så det er dem, vi arbejder med. Det kan være adgang til arbejdsmarkedet. Det kan være, at man går og slås med traumeproblemer eller andre ting. Man kan være både, kan man sige, være krigsflygtning, men man kan også være barn af en krigsflygtning. Og det kan jo også være et traume. Så gå ind og ser mennesket, ser på de behov, der skal opfyldes for, at mennesket kan komme til at fungere i et almindeligt liv. Jeg tror, du brugte ordet relevant. Det synes jeg egentlig var interessant, at det der med at give mennesket en relevans, som måske var en anden end den, der havde været der før. Hvordan arbejder man med det? Jamen, relevans, altså, det er jo noget med form for... Altså, man har både brug for, kan man sige, den nære tilknytning til eksempelvis nærmeste omsorgsgiver, men også til andre mennesker, ikke? Men man har også brug for en samfundstilknytning. Man har brug for at føle, at man er behøvet i et samfund, at man er en ressource, at man rent faktisk har en funktion. Og det får man jo først sådan rigtigt, når man så har noget, man kan gøre, nogle kompetencer. Så tilværelseskompetencer, det med at kunne opretholde eget liv, men også kompetencer, man kan give til arbejdsmarkedet og sådan noget. Det er jo det, der gør, at man blandt andet kan føle, at man har en tilknytning til samfundet. At samfundet har brug for en, at der er brug for mig. Det var jo meget smukt, som du startede med at indlede, og på en eller anden måde at tale om, at i Danmark, der det hele starter i kommunen, og det slutter i kommunen på en eller anden måde også. Og du beskrev jo en flot kæde i virkeligheden, fra kommune til SSP'en, til det politifaglige, måske helt op til PT i nogen sammenhæng. Men den anden side af den mønt er jo også, tænker jeg, at nogle gange er kommuner stive, rigide, regelsyrede systemer, der ikke altid handler hurtigt, der ikke altid er lige god til at dele informationen, og hvor man kan stå med måske ret store kriser i sit liv i virkeligheden som borger, og bare have en oplevelse af, hvad i alverden skal jeg bruge et forløb om 3 måneder til. Hvordan takler I det? Ja. Nu kan jeg godt ryge op på den helt store klinge, ikke? Altså fordi min kritik af kommunerne er mindst lige så stor som min ros. Byråkratiet er til for at sikre vores retssikkerhed. Det er simpelthen sådan, så vi ikke kommer til skade i systemet. Men det er også meget langsomt. Og man kan sige, at det kriminalpræventive system står på en 30-40-årig tradition, som har hvilet lidt på en sovepude. Og derfor er der nu nogle bevægelser i gang i forhold til at komme til næste niveau i det kriminalpræventive system, hvor det er nogle andre styringstanker, der ligger, og et arbejde ikke bare med, kan man sige, unge mennesker, men alle samfundets borgere, og altså en masse opgør, der vil blive taget lige i øjeblikket. Og derfor vil man også se lige i øjeblikket, nu kommunerne begynder at ændre stille og roligt på deres, kan man sige, både organisationer og deres styringstanker omkring, hvordan man laver det kriminalpræventive arbejde. Ude hos os, der er det jo en stabsenhed. Der er det ikke sådan en SSP-funktion nede i en skoleafdeling. Der er det jo noget, der ligger op under direktionen,
og som havde adgang til hele forvaltningsstrukturen. Og, så det er jo en helt anden måde at tænke forebyggelse på. Så er det, du fortæller mig, når vi får fremmede krigere hjem, når vi får kvinder hjem, når vi får børn hjem, så er I der faktisk og kan rykke hurtigt og kan hjælpe med relevant tilbud? Ja, det kan vi, og det kan man i alle danske kommuner, altså fordi de her sager, de bliver prioriteret. Mm. Så lige i forhold til det her problem, ja. Nu er jeg mere inde i det almindelige kriminalpræventive, ja, der er vi i gang med at udvikle. Men det er klart, det almindelige kriminalpræventive system, det er jo det hviler på, for om vores radikaliseringsforbyggelse også virker. Mm. Fordi det er jo der, det står. Det var det valg, vi traf dengang. Ikke? Så, det er jo, så jo mere effektivt de er, jo mere effektiv er det her, er kan man sige, resocialiseringsopgaven jo også. Tak for det, Kasper.